Der var Poul. Nå, nu bare lige, jamen har vi et soveværelse. Vi har 5.000 lejligheder i fællesskabet. Vi har Sønderdag og Forshøj, og det gælder gamle landevej, og mange andre små afdelinger rundt omkring, og det er meningen. Vi er, jeg tror, det er 500 eller små 5.000 lejligheder i fællesskabet af en fejl. Og vi er så 4 ude fast, og så har vi afdelinger på her i Galabæk. Hvordan er du slået på branden? Toilet. Nå, ja, den skal vi have her. Så hun kan se. Ja. Ja, det er dejligt. Nå, jeg kan godt huske, at der bor i dag. Hun var bestemt i en alder. Ja. Hun bor i Halvøj i 3 år, inden jeg flyttede fra. Så nu er jeg 15 til. Det var den sidste år. Jeg skal tage med det regn. Ja. Det var jo også i 10. Hvis det ikke er en aftale, hvor jeg siger, at jeg kommer ind og så. Ja, og det er bare de aftale med det, så ringer